Jakob her. Velkommen til studiet, hvor vi er i gang med at indspille en sang. Det bliver godt. Vi er Almen Musik, og vi er ved at indspille vores totalt awesome sang. Og det er mega fedt i det her mega awesome studie. Så her sidder vi og hygger her, imens der bliver indspillet. I kan se her. Tilbud, hvor man kommer til en café sammen med andre unge. Herinde der er vi så ved at indspille. Sebastian her sidder også. Og Jakob og Dina er i gang med at fikse med alle lydene, så det hele kommer til at lyde helt perfekt. Vi gør det ligesom sådan en lavkageindspilning, hvor vi tager et instrument ad gangen, og så til sidst så sætter vi det hele sammen, så det bliver så hele vores nummer kommer til at spille sammen til at lyde mega fedt. Så vi sidder alle sammen og lytter herinde til hvad der sker, og så kommer det til at blive mega fedt til sidst. Vi har det mega fedt. Og nu skal Henrik finde sit klokkespil frem. Faktisk her er min dagligdags guitar, kan jeg lige se. Men det er jo det, som barbecue er. Nej, det ved jeg ikke. Der er simpelthen sukker på den. Må jeg godt få en? Ja. Jeg må ikke få nogle tips. Det må du rigtig gerne. Det er min søde lærer. Det giver mig tips. En fredløs vandring på klippens kant, ser morgenhavets dybe mørke. Hvad er det bedste ved at indspille musik? Det er bare at spille. Det er bare pisse hyggeligt, og så bare dyrke noget musik en hel dag. Det er det bedste i hele verden. Det er så sjovt. Jeg har aldrig haft en bedre dag i hele mit liv. Det er virkelig godt. Hvad er det til? Jeg tror da, at jeg er færdig.